Jeg skrev for at huske, for ikke at gå i stykker, for at finde ud af, hvad der var tilbage, når kærligheden var blevet til efterklang. Hver side var en kampplads, en krig mellem hjertet og fornuften. Jeg skrev for at forstå, hvad der gik galt, og hvor jeg selv forsvandt i forsøget på at redde det. Du blev til et spøgelse i min håndskrift, en duft af savn og uforløste drømme. En stemme i mit hoved, der sagde, du kunne have gjort det anderledes. Men jeg gjorde alt, jeg kendte kun den kærlighed, jeg havde at give. Jeg tog smerte som løfte, tavshed som håb, og kaldte det kærlighed. Så jeg begyndte at skrive, ikke for dig, men for at trække vejret igen. Dag 1 efter brud, alt lugter og tab. Dag 7, jeg vågner uden at tjekke telefon. Dag 30, jeg begyndte at tro på, at jeg stadig har en fremtid. Journalen bliver mit helle, mit stille råb, mit værn mod en mistet selv i stillhed. For når man skriver sandheden, holder man fast i virkeligheden, og virkeligheden var, at kærlighed nogle gange er krig uden fjender. Så jeg skriver stadig, ikke for at glemme, men for at tilgive mig selv, for at blive stormen for længe. Hver sætning er et skridt væk fra smerten, der sidder et bevis på, at jeg stadig står. Jeg lærte, at healing ikke stoppe med at elske. Det er begyndt at leve med det, men ikke kunne redde.